det er her, man vil kunne forvente at finde kissing lesion. Den kissing lesion, der er. Og her der kan man så tydeligt se fragmentation ved den lille pil af processus conodeus, så der er faktisk mere end et fragment her. MR, det er en lang historie, så kunne vi være her hele weekenden, hvis vi skulle det igennem. Så jeg prøver sådan ligesom at gå hurtigt igennem det. Vi lavede en serie billeder i scanninger i tre retninger. Og de er alle sammen lagt så vinkelret, som det nu kunne lade sig gøre, på radius og ulna. Skal lige huske, at jeg kalder dem det rigtige. Hvis jeg lige må have mig undskyld, så springer jeg lige tilbage. Der var lige en krølle på det der med sklerosering på semilunaris eller på den trochlear notch. CT er baseret ud fra sådan en arbitrær skala, det hedder Hounsfield-skala, som går fra minus 1024 et eller andet til 3000 noget. Og derinde imellem, der er alle gråtonerne defineret. Og der kan man rent matematisk gå ind og lægge et vindue omkring et eller andet bestemt sted i den her Hounsfield-skala. Og der kan man få en fuldstændig objektiv vurdering af, om der er sklerosering i det her led eller ej, i sammenligning med det andet. Fordi man går simpelthen ind, og så måler man på det specifikke område, man er interesseret i, og så spørger man, hvilke farver, eller hvilket interval i Hounsfield-skalaen ligger det her på. Helt kondenseret knogle, en kompakt knogle her, det ligger helt oppe i den ene ende af skalaen, og luft ligger så helt ned i den anden ende af skalaen. Og der vil en sklerosering så ligge højere i den ene side, frem for i den modsatte laterale side, eller den modsatte albu, i forhold til, hvis der var sklerosering i den ene side eller den anden side. Og det gode er, at man kan faktisk sammenligne dyrene imellem os, fordi den her det er en udelukkende arbitrær skala, som computeren står for. Så der kan man gå ind og også netop med osteopeni, gå ind og måle helt bitte små forandringer, også før man kan se dem subjektivt. Så derfor er CT-scanningen meget interessant i den sammenhæng. Nå, der var de tre retninger med MR, og man kan lave forskellige vægtninger. Man laver klassisk det, der hedder en T1 og en T2, og så lavede vi også det, der hedder en stier. Og de lægger altså vægt på forskellige typer af væv. Nu vil jeg ikke sådan ligesom gå ind i detaljerne omkring det, men jeg nævner lidt om det senere. Men man kan sådan fremhæve, hvad der indeholder vand, hvad der indeholder fedt osv. Det her, det er så casen med OCD, og for sådan ligesom at skære det lidt ned, så har jeg valgt to billeder af en stiersekvens og to billeder af en T2-sekvens. Stier undertrykker signalet for fedtholdigt væv og for vandfattigt væv. Det vil sige, at kompakt knogle, kan man se, bliver sort. Medulla bliver i et vist grad sort, og flexor, eller extensorscenen bliver også sort. Der er ikke vand i. Den er så interessant, fordi at OCD'en så lyser op. Det viser, at der for det første er mere synovia i det område, hvor der ikke skal være synovia. Og der er inflammation i knoglen, og den bliver altså lys lige der. Det er altså OCD'en. Man ser, at ledspalten er bredere her, end den skal være. Ligesådan så kan man så se processus conoideus, som ligger der, og den har det, der hedder et hyperintenst signal, og der kommer mere signal tilbage fra scanneren. Det vil sige, at der er mere vand i den del af knoglen, end der skal være. Altså der er inflammation i processus conoideus. Og ligesådan kan man se, i det snit her, der kan man se OCD'en, den ligger der, ligesom den gjorde på røntgenbilledet, og der kan man altså se, at der er sådan en flot, lysende prik der, hvor der er inflammation i knoglen. Det andet her, det er så T2-vægtning, og der er så ikke undertrykt signal fra medulla, eller fedtholdigt væv, og det vil sige, at medulla bliver lysere, men informationerne er i virkeligheden det samme. Der er lidt færre detaljer i det billede der, men vi får det samme ud af det. Her er så casen med FCP, og det igen stiger yderst til venstre, T2-vægtning i midten. Ja. Herop. Du tænker på den lyse linje der. Det er OCD'en. Det er væske. Enten er det ledvæske, eller også så er det inflammation. Så der er højere indhold af celler. Det kan i princippet også godt bare være neutrofile eller whatever. Så længe det bare indeholder vand, så kommer der et signal tilbage til scanneren. Og det er i virkeligheden også et problem med MR i forhold til OCD og kissing lesions, for der kan vi ikke se forskel.
Vi kan måske godt få en fornemmelse af, at den ser mere eksplosiv ud, at den er mere, der er mere lys i, det, i OCD'en, end der er i den kitchen lesion, man kan se heroppe. Det er en kitchen lesion. Og så spoler tilbage igen. Så se, der, man kan godt se, at der ligesom er mere reaktion i OCD'en end på FCP'en, men der er vi tilbage i de subjektive vurderinger. Reden ved en skadeblik, der er vi jo i virkeligheden ikke særlig glade for noget som helst subjektivt overhovedet. Her der kan vi så se FCP'en, og det billede minder i virkeligheden mere lige så meget lidt om OCD'en. Der er inflammation af processen der, og det giver et hyperintenst signal, altså lysere signal, og lige sådan her i det snit der. Det samme gør sig gældende for T2, vi får ikke noget yderligere information fra T2, det er det samme vi får. Og så er der så et T1, som egentlig er meget kontrastfyldte billeder, som giver billeder lidt i stil med det, man får fra CT-scanning. Og der kan man så se en fragmentationslinje der, hvor der er noget bløddelsvæv af en eller anden slags indimellem processen og resten af ulna. Og så er der lige en krølle på det der med FCP. Det her, det er en helt anden case, så det er den, der hedder case 2 i studiet, tror jeg, det var. Den her, den er diagnostiseret uden FCP, så vidt jeg husker, hverken på, eller man kan jo ikke se en FCP på røntgen eller på CT. Men vi kan få en fornemmelse, så vidt jeg husker. Men vi kan få en fornemmelse af det her. Og der har vi kaldt det her FCP Ops Pro på MR. Det her, det er alt sammen stierbilleder, og det er højre og venstre albue fra den samme hund. Og de her billeder, de er taget sådan ind igennem albuen, sådan lige i rap. Så det er to billeder, lige ser. Der er altså endnu flere billeder nedad, og endnu flere billeder den anden vej. De er to mest interessante. På den raske albue her til højre, der kan man se synovia som sådan en lysende linje, som ikke ændrer størrelse, efterhånden som man bevæger sig frem og tilbage i ledet. Den har sådan en rimelig ensartet tykkelse. I albuen med FCP, der kan man se, at den omkring processen bliver tykkere. Den lysende linje bliver større og fylder mere. Og det er altså så, hvor at der enten er synovia, der er trængt ned i området, eller der er inflammation i processen. Vi kan ikke se, hvad det der vand indeholder. Vi kan ikke se forskel på det. Vi kan bare se, at der er mere vand i den her proces, og den bliver større og mindre, alt efter man bevæger sig igennem processen eller ej. Og det er sådan en af de teser, vi kom frem til ved studiet, det er, at det i virkeligheden er nok for at diagnostisere en FCP på en MR-scanning. Fordi der er ikke nogen fragmentationslinje, der er ikke noget at se på CT, der er ikke noget at se på røntgenbilledet, men der er trods alt inflammation i processen. Og den er så bekræftet ved artroskopi. Så det er sådan en af dem, man ikke finder på røntgen, og før der er kommet sekundære forandringer. Og så er der så ligesom facit her til sidst, skal jeg sige det. Casen med OCD, der er en flap her, og det var så vidt jeg husker en meget tydelig flap. Der er en fragmentationslinje af FCP ude i baggrunden der. Det er en fastsiddende FCP, og her der bliver den så kureret væk. OCD'en altså. Og så er der FCP'en, den ligger rundt derinde, oven på ulna. Og det er så her, jeg springer over Anconeus-processen i forhold til diagnostikken her. Den er ikke så interessant i forhold til de her scanninger, i sig selv i hvert fald, fordi at som du siger, Troels, dem kan man se, en blind mand se med sin stok. Så vi får ikke noget sådan yderligere information ved at scanne dem, fordi at ledet, der er ildebrand i ledet, og man kan bare se, at de der fragmenter de ligger sådan og roder rundt ude i blå, ud for sig selv. Det, der så var interessant ved, måske i virkeligheden ved den der, det er, at den havde også FCP bilateralt, og det kunne ses på scanningerne, og den havde brusklæsioner. Også, jeg kan ikke huske, om vi synes den havde en OCD, men den havde i hvert fald brusklæsioner i det der led også. Og det var sådan en 2 år gammel schæferhund, som desværre også skal bruge de der ben til at gå på bagefter. Men der var i hvert fald noget at rydde op i. Nu står der ved røntgen, at brusklæsionerne er 0, og det er så fordi, at den er henvist uden fund af den der OCD. Den er jo i virkeligheden fundet efterfølgende. Vi fandt et tilfælde ved CT, som sagt, det var det, I har set. Og så ved MR, der fandt vi så i hvert fald 8 med tydelige brusklæsioner, og så noget, hvor vi ikke ligesom kunne vurdere, er det synovia, der kommer ind over, eller er det en regulær inflammation. Problemet ved det er, at vi fik ikke lov at artroskopere alle de der 10, og der er 2 af dem der, i hvert fald, vi ikke fik lov at artroskopere.
vi fandt så, eller Kent fandt så ved artroskopi to yderligere, så derfor bliver det der tal 10 alligevel. Man kan ikke sammenligne de her tal direkte, fordi at der er kun lavet artroskopi på 12 albuer ud af de 22 albuer, der er blevet scannet. Så de der tal, de går ikke sådan ligesom overens. Inkongruens er beskrevet som 0 her. Det var fordi på det tidspunkt, der fandt jeg ikke nogen studier, der beskriver rigtig godt, hvordan man beskriver inkongruens ved hjælp af artroskopi. Og det, der sådan ligesom bekymrer mig, da jeg stod sådan ved siden af og fulgt med og kiggede over skulderen, det var netop, hvis man drejer på den, så kører ulnar radius op og ned af hinanden. Og jeg har stået og leget lidt med det hjemme i klinikken, og alligevel har taget nogle røntgenbilleder, sådan ligesom se, hvis nu at den her hund den ligger lidt dårligt i diumitoret, måske halvvågen, man så ligesom skal have albuen ned ovenpå, og så rigtig holder fast i poten for at holde den ned til pladen, bliver ledet så inkongruent af det. Og det tror jeg faktisk godt, den kan. Der er også et problem i forhold til at vurdere det ud fra røntgen, det er, at vi kan ikke se brusken. Hvis den her hund har været inkongruent hele sit liv, så er der ingen, der siger, at brusken ikke bare har tilpasset sig og er tykkere det sted, sådan at ledet rent faktisk ikke er inkongruent. Og jeg siger det egentlig, fordi jeg vil bare sige, at jeg ved det ikke. Jeg tror i hvert fald, at vi skal være meget forsigtige med sådan ligesom bare at kaste alt skidtet efter inkongruens. Det er sikkert en meget vigtig faktor i det her spil, men det er helt sikkert ikke den eneste. Nu sagde jeg godt nok, at man kunne ikke lave sådan en højvidenskabelig statistik på det, og så har jeg så alligevel gjort det lidt.